Jeg har det. Lidt. Hvad har du? Jeg har tænkt. Du har tænkt, at... Det er din tanke. Det er en rigtig tanke. Det er nytårsforsæt. Overhovedet ikke. Det er alt for sent til den tid. Jamen, så fortæl. Ikke endnu. Hvad så drikker vi? Okay, så langt så godt. Det har engang ting. Hvad så ting? Drik igen, så fortæl jeg. Jeg synes, vi burde kysse klokken 12. Dig og mig. Yep. Du vil gerne kysse. Klokken 12 for det nye år. Jeg er forvirret. Det skal du ikke være. Altså, det er en tradition. Og... Ej, okay, det ved jeg godt. Men du vil gerne have, at vi to skal kysse klokken 12. Det er bare fordi, så er jeg garanteret kys med dig. Hvis jeg lavede et andet sted, så er jeg måske ikke lige så heldig. Så det er forsikring? Ja, han har ikke ham der, Nico, ham der, du gerne ville... Nico, jo, han er her. Jeg har så overvejet at gå efter ham. Men i stedet, så hvad? Så kom jeg herud. For min skyld. Altså, nu ville jeg lidt ønske, jeg ikke havde gjort det. Hvad laver du? Jeg indhenter dig. Du ved godt, det er det, jeg mener. Det ville måske være rart. Det tror jeg, det kunne være. Men af, så kunne vi se helt efter planen. Nu kan jeg bare gå hen og finde Nico. Så gør vi det. Er det en god idé? Det lyder som næste års problem. Bare et kys. Måske ikke.